Hej og velkommen til den her video. I dag har jeg tænkt, at jeg vil lave en lip swatch video på mine 9 flydende retro-matte læbestifter fra MAC. Det er flydende læbestifter, men de går ind og bliver 100% matte og er fløjelsbløde på læberne og sindssygt lækre. Farve jeg vil gå ind og swatch for, jeg hedder Too Matte With Love og er en helt almindelig hot pink læbestift, som jeg synes er meget essentiel at have i sin makeup samling. Den næste farve jeg gerne vil vise jer er den der hedder Espresso, og den er en fin, meget kold brun, næsten hen i farven Stone, som der er en fast læbestift der hedder, men den er mørkere, og den er også mørkere når den kommer på, end når man bare ser den i flasken. Fashion Legacy, det er den klassiske røde, også igen rigtig essentiel at have i sin makeup samling. Den er meget rød, den er flot, og den har bare det man har brug for i en rød læbestift. Den tredje farve jeg swatch for jer er Back & Vogue og er en orangetonet nude. Jeg synes ikke at den er så god på min hud, men det er jo meget forskelligt hvad man er til. Den farve jeg vil swatch for jer hedder High Drama. Det er min første liquid lipstick fra MAC nogensinde. Den er næsten tom, så der skal lige ligge et par ekstra lag på. Normalt ville jeg skulle bare nøjes med at tage et lag på, det gør jeg også i dag, for ellers så tror jeg, at den dør helt. Men den har fuld dækkeevne, nøjagtigt ligesom sine søstre i den her samling. Men fordi den næsten er tom, fordi jeg har brugt den så meget, så er den bare ikke så god dækkeevne mere, som den har været. Den næste jeg vil swatch for jer er Tart with Brandy, som er en sådan rosa-brun. Jeg kan ikke rigtig sætte ord på farven er, men den er simpelthen så flot. Den har jeg brugt rigtig meget også. Nummer 7 jeg gerne vil swatch for jer er den der hedder Sweet Thing, og det er fra en Kabuki kollektion der lige har været her i marts måned. Den næste farve jeg gerne vil swatch for jer hedder The Modern Age. Og er også fra Kabuki kollektion. Det er en lysegrå farve, den er sindssygt smuk. Den er dog nok ikke helt for alle. Kører hårstillerne. Mit kamera døde i aftes, så jeg nåede aldrig at lave en afslutning på min MAC retro-matte læbestift video. Jeg har rigtig mange MAC produkter, da jeg har samlet i rigtig lang tid. Så hvis det er noget I har brug for og lyst til at se, så må I rigtig gerne skrive det til mig. Så skal jeg nok lave en video der passer ind i de her temaer og dele dem lidt op. Blandt andet har jeg MAC-vipper og læbestifter, øjenskygger, hudprodukter, eyeliner, lipliner og børster. Og pigmenter og glimmer. Så hvis I har nogen interesse i at se nogle MAC-produkter, så må I rigtig gerne skrive det i kommentarfeltet, og så skal jeg selvfølgelig nok prøve at kreere nogle flere videoer, hvor vi har MAC i fokus.